Så har vi så fået sådan en krabat. Men for rigtig at få glæde af sådan en, så kræver det ens TV, det er HD Ready. Men det kræver sandelig også, at man selv er HD Ready. Det kan man ikke sige, at John nede for nummer 16 er. Ikke hoppe i lederstolen. Det er som om, han ikke kan kende forskel på, hvad er virkelighed og hvad er HD TV. Så er det, jeg må trykke på stopknappen. Og nu ser jeg så, at de vil sende samtlige VM-kampe i HD. Så har vi balladen. Så noget helt særligt tilbyder Kanal Digital alle VM-kampe live i fuld HD i alle vores tv-pakker. Bestil nu på 70 13 21 21 på kanaldigital.dk eller besøg en af vores forhandlere. Kanal Digital, det er også med det bedste tv.